Hej Al. Nå, jeg vil da lige lave en lille video her. Nu her på i hvert fald vores første årets forårsdag her i det jyske. Det er smukt. Dog trækker skyerne lidt ind over efterhånden, kan jeg se. Så det er jo lidt som verden, vi er i også. Skyerne trækker ind over. Og det er jo tragisk. Især når man tænker på ja, især krigen i Ukraine, men også den nede i Gaza og Israel dernede. Altså, det er helt vanvittigt alt det, der sker. Det er tragisk. Det er sørgeligt. Men især også med krigen i Ukraine. Altså, det, jeg ved ikke, hvad man skal sige efterhånden. For mig er det tydeligt, og har faktisk været i rigtig mange år, at man hele tiden gerne vil have haft en ordentlig krig med Rusland. Og måske ikke direkte i første omgang, men i hvert fald i starten her, der er det da tydeligt, at man, altså jeg synes, det burde være så tydeligt for alle, at den krig her er en krig, Vesten udnytter ukrainerne i mod russerne. Det burde der altså ikke være nogen tvivl om, hvis man bare gad at undersøge lidt. Nu har jeg haft debatter igen med nogle ukrigfolk her, folk, der støtter Ukraine i Danmark, blindt. Og der sad jeg debatteret med en i går på X Twitter, og han mente simpelthen, at vi skulle sende NATO-styrker mod Moskva. Altså. Og så samtidig så påstod han, at han stod for fred, at han gik ind for fred. Det er der, hvor man sidder og tænker på, hvor det gået galt hen. Altså, han ville også kæmpe for frihed, så skrev jeg til ham, jamen, det er jo derude, hvor det er, at så jernvaske i folk, at selv en atomkrig vil betyde for jer, eller en tredje verdenskrig vil betyde for jer frihed. Altså, det viser bare, hvor langt ude det er, og hvor langt nogen vil gå i det her. Og i realiteten, så er han er jo også bare et offer, ham mand, jeg sad og debatterede med. Han er jo også bare et offer for den mediepropaganda, programmeringsmaskine, der kører 24-7 i det her, angående Ukraine, og hvordan, hvis vi ikke gør det, jamen så er det vi næste, og hvis vi ikke gør det, jamen så, ja, så mister vi alt, og bla bla derudad, altså det er, man sidder kun og kæft ved de syge hoved. Hvad fanden er det for nogle fucking psykopater, der sidder ved magten? Altså, hallo? Det er mig en gåde, at folk finder sig i det, men igen, programmeringsmaskinerne er ude at sælge det, at jamen, hvis vi ikke støtter, jamen, så er vi næste, og hvis vi ikke gør det, jamen, så taber vi alt og alt prestige og blablabla ud af. Tro mig, det eneste, der handler om det her, når det er især, det er om, at Vesten og især EU og NATO ikke vil tabe prestige, og de folk der, som Mette og blablabla, alle de puppets der, at de ikke vil tabe ansigt, fordi de har lagt så meget prestige i det, så alt vil smuldre for dem, hvis og når det er, Ukraine erklærer, de har tabt. Fordi Ukraine har tabt, når det er. Den kan de ikke vinde. Men det er det, Vesten kommer ud med og skal sælge den der idé om, jamen hvis de ikke vinder Ukraine, jamen så er vi næst. Men det er også en måde for at få folket til at acceptere på, når jamen så er vi jo nødt til at opruste for, jeg ved ikke hvor mange milliarder, altså samlagt er vi over flere tusind milliarder, bare alene i Europa samlagt. Flere tusind milliarder til militær oprustning. Man vil også til at opbygge et EU-militærapparat, lidt som det amerikanske militærindustrielle kompleks. Og det skal vi selvfølgelig også have i Europa. Altså, hvis man synes, det er frihed og demokrati, altså, så ved jeg sgu ikke. Men det er den fare, der er ved, at de kun kalder det demokrati. Fordi i realiteten, så er det intet med demokrati at gøre. Det er ikke noget med folkestyre at gøre. Det tætteste, du kan komme, det er et repræsentativt demokrati, hvor masserne overlader deres stemme til de få, så de få kan styre masserne og gå den vej, de præcis vil. Og den vej, de går ud med lige nu, det er simpelthen, at de sidder og spiller russisk roulette med hele samfundene. Alle samfundene i hele Europa. Med deres gargak om, at Rusland ikke må vinde, og vi bare skal køre på, bla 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 derudad. Så i realiteten, så har folket selv givet de få den mandat til, at de få kan sidde og sende masserne, ja, ud i en 3. verdenskrig. Så set herfra, så jeg går ind for demokrati, men jeg går ikke ind for repræsentativ demokrati på den måde, der er i dag. Det kan jeg love jer for, fordi for mig, der er det farligste af alt. Det er lige så farligt, som når man sidder og snakker om diktatorer og bla bla derudad. Så er det lige så farligt, det her.
med folk, de få, der kan beslutte, hvad der skal ske for masserne. Fordi de sidder og leger russisk roulette. De sidder og kommer flere og flere kugler i. Nu skal der sendes det. Nu vil man sende soldater i. Nu har man ud at sige, at der er soldater i Ukraine og blablabla, og der bliver ud af. Og når det bliver det mere normale, så vil man også kunne sige, jamen så kan vi også godt sende NATO-tropper dertil. Som sagt, det her, det er Vestens krig, hvor man udnytter ukrainerne. Man havde troet så, at ukrainerne kunne klare det. Det kan de så ikke, fordi russerne er langt overlegen, hvad det angår, både strategisk, i våbenproduktion og så videre. Og i manpower især. Og det er der, jeg kan sidde og ryste på hovedet over, at de der folk, der bare sidder, jamen vi skal bare køre på, vi skal bare sende alle mulige ammunition og steder, missiler og blablabla ud af. Jamen hallo? Altså, lad os sige, du har 10 mennesker. Du har 10 geværer, så hjælper det ikke at få 5 geværer til, hvis du kun har 10 mennesker. Så det siger, du sidder med 15 geværer, men du har så stadig kun 10 mennesker. Okay? Så det hjælper ikke, at vi sidder og bliver ved med at køre på, når det store problem for Ukraine faktisk ikke alene er ammunition, men også mangel på mandskab. Soldater, uddannede soldater. Og det er jo så det, at hvis Vesten endelig siger, jamen Rusland må ikke vinde, jamen så ender det jo med, at der skal NATO-soldater til Ukraine. Og det ved jeg godt, hvad det betyder. Det vil betyde en 3. verdenskrig. Det vil gøre os som lovlige mål, når det er. Og jeg ved godt, der skal nok en del til, før det kommer dertil, men igen, når de der folk der, masserne, har valgt, at de få, så de få kan lede masserne, at de nu kan få kørt det helt ud, fordi ja, de vil ikke tabe ansigt. Så vil man hellere køre det ud til en gagak-stor krig, der kan udvikle sig til, ja, det nok folk ikke ønsker, hvis det kom til det, en 3. verdenskrig. Så det tror jeg faktisk ikke, masserne ønsker, men det er ligesom om, at de lever en hypnose, eller er blevet programmeret så meget, så at de ikke sanser af andet, end der bare skal krig og mere krig til. Og det er jo klart, når hvor vi har et system, og især medierne, der bruger newspeak, helt vildt. Altså, jeg læste en skrive her forleden, og det er nok en lille uges tid siden, om en, der mente, at man ikke skulle gå ud og sige, at NATO ikke vil blande sig og angribe. Det mente han var et tegn på, så ville det betyde, at Rusland vil angribe. Det siger, han mente jo sådan set i realiteten, at han mente, at vi skulle komme ud og sige, at vi vil blande os, vi vil gå ind, og vi vil angribe. Fordi det vil så forhindre en krig. Altså, det er igen det der krig af fred. Det er ligesom, når de kommer ud og siger, at når vi sender flere våben til, det redder liv. Undskyld mig. Flere våben redder liv. Nej, det flere våben redder ikke liv. Flere våben betyder endnu flere dræbte, når det er. Der er jo en grund til, at man allerede faktisk bliver lidt overrasket over, at den kom ud fra main-medierne, men den var fra Washington Post, hvor man er ude og skrive om, hvordan nogle enkelte byer allerede er ved at løbe tør for mænd i Ukraine. Altså, vi snakker selvfølgelig små byer, vi snakker ikke de store byer, nogle små byer, hvor allerede mændene var, jamen, der var næsten ikke nogen tilbage. Så det viser jo bare, hvor svært de har det i Ukraine der. Og det hjælper jo ikke, at vi bliver ved med at sidde og køre på. Fordi jo mere vi kører på, jo mere vil russerne sådan set jo også nok gå til den, når det er. I stedet for at indse, ja, den er tabt, og så må man prøve at forhandle sig frem til, hvad man kan finde ud af. Fordi jeg er ret sikker på, jo mere vi kører på, og vi kommer med NATO-soldater til, jamen, så er Ukraine nok lost. Ikke måske som land, men i hvert fald som det, vi kender det i dag. Fordi så vil russerne gå efter det hele. Det er de jo nødt til. Og det er det, man ikke forstår, fordi så kommer man, jamen, så er det russerne, der gør det. Nej, det er os selv, der presser til det. Ligesom man i 08 begyndte at presse med NATO skud til Ukraine. Altså hele den krig, der kommer ud fra, at det er fordi, at man ikke vil, at man tror, at man kan indlemre russerne med NATO-land omkring sig. Det kan man ikke. Ja, og slet ikke Ukraine, når det er. Men det tror de folk der i systemet, at det kan, og i NATO, jamen det skal man bare. Og så kommer man altid at sige, jamen det skal landet jo selv bestemme. Altså, hallo? Der er noget, der hedder interessesfære. Prøv at spørge amerikanerne, hvis russerne eller kineserne gerne vil lave baser med militær alliance i Mexico eller i Canada eller på Cuba, for den sags skyld. Hvordan tror man, eller amerikanerne vil reagere? Selvfølgelig vil de også reagere. Sådan er det. Sådan er det med interessesfære. Det store er blot, at ja, russerne har selvfølgelig også deres interessesfære, når det er. Og jeg synes, man burde respektere det. Og det burde man have gjort fra start af, og aldrig nu sådan et tilbudt noget med NATO der.
når det er. Men sådan var det også i Georgien. Der var det også NATO, der lige pludselig kom, og så kom der ballade, fordi russerne er ikke nogen, der vil have NATO-land omkring sig overalt der, og slet ikke i de områder der. Det hele handler selvfølgelig om, at det er fordi, at man ikke er interesseret i at handle med, jo, man er selvfølgelig interesseret i at handle med Rusland, i en vis forstand. De må bare ikke handle for meget. Det var også derfor, man fik stoppet Nord Stream. Fordi det handlede om for USA, om at Vesten, Europa, ikke må være afhængig af russerne. For eksempel med gas og energi, fordi så gjorde det jo amerikanske interesser mindre værd, fordi amerikanerne har også interesse i at sælge gas til Europa. Plus det store er selvfølgelig, at hvis Vesten eller Europa og Rusland kom tæt sammen, så vil der jo ikke være brug for den amerikanske tilstedeværelse i Europa, plus heller ikke amerikanske soldater i Danmark eller nogen som helst andre steder i Europa på det plan, fordi så vil der jo være et fint samarbejde. Og det er det, amerikanerne frygter allermest, det er, at Europa og Rusland skulle være tæt samarbejde. Og det er facts. Og det har jeg skrevet for lang tid siden, i 22 skrev jeg allerede den der med, at det er det, der hele det her grund til krigen, det er der. Fordi at man ikke vil have, at russerne og Europa skal være tæt. Og så havde man brug for en krig. Og hvor var det ikke bedre at gøre det hen, hvor man vidste, at halvdelen af et land var ganske splittet angående mod øst, mod vest. Ukraine. Så det er Vesten, der har udnyttet Ukraine, der udnyttede det i 2013 og 14, der med, hvor man ville have en EU-aftale, og hvor så russerne kom ind og tilbød en anden en, og så hvor at manden, der var faktisk demokratisk valg, der sad i Kiev, faktisk så besluttede, at jamen, man ville faktisk tilgå den russiske aftale. Det kom så til ballade. Det kan være logisk nok. Sådan er det jo. Det skal man jo også have lov til at være modstander af og sige imod den slags der. Det synes jeg da, som de også gjorde i starten i Kiev, der folk, og det var sådan set ganske fredeligt, og de fleste var faktisk ganske fredelige i starten. Men det udviklede sig jo, som man ved, hvis man kender til historien der, og blev ganske voldsomt efterhånden. Og det er så der, hvor man faktisk kommer til en form for aftale, en løsning, hvor man faktisk tilslutter sig at sige, at man vil også godt tilslutte sig lidt af den europæiske aftale, plus man så vil holde en nyvalg senere hen. Men det var der nogen, der ikke var helt tilfreds med, og der snakker vi igen dem der på det yderste af det højre, med right sector og så videre, bliver de kaldt de folk der. Og det var altså dem, der brændte politifolk af, og så videre, og så videre. Så ham der, han flygtede til Rusland også, deres præsident der. Så, og det er alle de ting, der har gjort, og det har Vesten udnyttet. Allerede 2013 i december, der stod John McCain og snakkede i Ukraine i Kiev, at vi skal nok støtte jer i den kamp her. Og der har jeg fulgt med lige siden, fordi så vidste jeg bare, jamen, så ville det gå galt. Og hvis man ikke har den baggrundshistorie med i, hvad der faktisk udløste alt det her, og hvordan vi faktisk, og især amerikanerne, især i starten, blandede sig i hele den konflikt i Ukraine, jamen så hjælper det ikke, så kan man ikke bare komme ud og sige, jamen det var Rusland, det gik ind. Fordi det er den typiske standardsvar for ukrainske folk. Ukrainske folk i Danmark, eller danskere, der støtter Ukraine, at de kommer med. Og det er fordi, den blev solgt ud af for medierne. Og især Mette-mor, da hun var på aftenshow på et tidspunkt om, at jamen, du skal slet ikke stille spørgsmål, fordi det eneste, der handler om, det var, at Rusland gik ind. Og så skal du slet ikke tænke på, om der var en årsag til det. Hvad var grunden til det? Hvad har man selv gjort til det? Og blablabla ud af. Og hvis du begynder på det, så bliver det udtalt som whataboutisme. Eller, det vil de slet ikke tænke på, fordi det var Rusland, der gik ind. Ja, det var Rusland, der gik ind, men der var en årsag. Og kender man til årsagen, så burde man faktisk sidde og fordømme USA især, fordi det var dem, der udnyttede det ukrainske folk i det her. Og det gør de stadigvæk, og nu er vi en del af det. Kæmpe del af det også, fordi nu er USA ved at trække sig lidt væk, og så sidder Europa på den igen. Hallo? Okay. How to make America great again, ikke? Skab nogle konflikter, så der skal sælges en masse våben, og så kan dem, der sidder og skabt konflikten, sidde og køre det op, ja, de kan sidde og score kassen. Og det er a great deal for America. Og det er en billig måde for Amerika. Så det er ligesom om, man er fuldstændig ligeglad med folk i Ukraine, når det kommer til stykket. Det har jeg også lagt mærke til blandt danske fans af Ukraine, at de er også pisse ligeglade med folk, fordi det hele handler om Putin. Det
Det er ligesom om, at de er blevet så Putin-fixerede, at det er fuldstændig gjort dem hjerteblæste blinde, så de ikke sanser, hvad der faktisk sker. Fordi de skal ikke tænke på andet end det var russerne, der gik ind, og så skal de tænke, Putin, Putin er den slemme og den onde, og så er vi andre rene og som Rolf. Så, vi skal slet ikke, så der skal slet ikke tænkes. Og det er det, der pisser mig totalt af i det her. Fordi at når det er sådan der, jamen, altså hvis folk begynder at undre sig over, hvordan 2. verdenskrig og alt det til 1930'erne kunne ske med Hitler og Nazi-Tyskland og jeg selv fascismen i Italien og i Spanien osv. osv. Eller kommunismen for den sags skyld i Sovjetunionen. Altså, så skal man bare vide, det startede ud på samme måde med alt det her, på den måde her. Hvor det nu er Europa, der bliver kørt op militært, som en militærfront mod Rusland. Og det er et drømmescenarie for amerikanerne, det her. Ikke den amerikanske borger, men det amerikanske krigersystem, det militære-industrielle kompleks. Det er et drømmescenarie for dem, det der er sket her, skal det siges. De elsker det, der er sket, fordi det betyder en masse arbejde i USA, en masse jobs for amerikanere og en masse kroner i kassen til våbenindustrien. Tag ikke min ord for det. Det her, det er sagt af dem selv. Jeg skal nok linke til den video også, hvordan alt det her, det har gavnet USA og NATO kun. Og folk, de siger, jamen Putin, han skal være stolt over, at han har fået gjort NATO større. Nej, der er ikke nogen, der skal være stolt over, at nogen har gjort noget større. Selvom at man kan sige, jamen grundlaget til, at NATO er blevet større, var jo fordi, at Putin gik ind i Ukraine. Ja, det var det. Men det var netop det, man ville have, skulle ske, at Putin gik ind i Ukraine. Fordi så havde man netop undskyldning for at kunne udvide militært NATO. Sverige, der har været neutral i 200 år, bum, med NATO, og de mest krigsliderlige til dags dato, og mange også, de kører fuldstændig på os. Finland lige så. Det eneste, der er sket, og pludselig det med NATO, så er det jo ikke bare NATO. Oven i det med NATO, så har amerikanerne jo også lavet private aftaler med staterne om, at de selv skal have militære baser eller militære folk på baser i Europa. Dertil inklusiv Danmark. Og den aftale har de med Norge, den har de haft en del år, men den aftale har de også lavet med Finland og Sverige. Og Danmark nu har, som ja, det kommer under, de kan jo komme vel når som helst efterhånden, de soldater der, amerikanske soldater til Danmark, ikke? Så det er ligesom, jamen hvis vi ikke fortsætter i Ukraine, så kommer russerne og besætter os og tager os og bla bla ud af, hallo? Vi er allerede blevet mere og mere besat. Ja, det kan godt være, det er en frivillig aftale, man har lavet med amerikanere og NATO og bla bla det ud af. Men i realiteten, så er det jo militærbesættelse, hvor det er Europa, der bliver som skyts mod front mod russerne. Hvor at de folk og ledere, der sidder i de europæiske lande, skal sidde og køre på og sidde og provokere Rusland. Og sidde og komme mere krudt i deres russiske rouletter, så det kan ende galt. Så på det plan der, så bliver vi jo bare en front for amerikanerne mod russerne, fordi det handler om amerikanernes sikkerhed, det her. Det handler ikke om europæiske sikkerhed, for os, vores sikkerhed overhovedet det her. Det handler om amerikanske geopolitiske interesser og deres interessefærd. Vi skal lige huske på, for det jeg sagde før med interessefærd om russerne, den har russerne om deres eget land, mens amerikanerne har den over hele verden. Det skal man lige huske over. Så, og mens de sidder og kører på der, jamen, så udsætter de jo kun også for mere fare i Europa, når det er. Og det lader til, at det jeg undrer mig over det her også, det er, at der ikke er mange, mange flere, der siger fra, men igen, programmeringsmaskinerne, de er satme hårde. De er satme, de er dygtige af de folk, der. Og det er jo logisk, som selv Zelensky var ude at sige, jamen han var faktisk ude at takke alle journalisterne, fordi uden dem, jamen så havde de tabt den krig her, når det kom til stykket. Og det viser jo bare meget en ting, at når Zelensky er ude at takke journalisterne, så kan man spørge sig selv, hvem fanden arbejder journalisterne for? Hvem er de uddannet af? Ikke? Det burde du også stille dig selv det spørgsmål. Altså, hvorfor takker Zelensky journalisterne? Burde journalisterne ikke være dem, der er kritiske? Og faktisk være neutrale i sådan nogle ting? Nej, det er de ikke. Journalisterne og medierne, og det gælder ikke bare i Danmark, det gælder i hele Europa og hele Vesten, mere eller mindre, de sidder og skal sælge krig om, hvor vigtigt det er, vi vinder. Og så skal de sidde og køre en fjendbillede op af Putin og russerne hele tiden. Og det er de ansat til. Det er de ansat til. Nu har jeg fat i flere journalister, især fra Berlingske, som jeg anser som de værste krigsmedier i Danmark.
Man skulle næsten tro, at de var uddannet af Goebbels, men i hvert fald så synes jeg, at de er et af de værste krigsmedier i Danmark, Berlingske, og de kører satme på, og jeg har skrevet med nogle af deres journalister der, og de fatter jo hej, de fatter jo hat af, hvad der foregår. Det eneste, man kan høre, det er, at de er et apparat, en gentagelsesapparat, der blot skal gentage alt, hvad der kommer fra deres efterretningstjenester, fordi det er tit der, de får deres beskeder fra. Det kan jo nok være CIA eller MI6. MI5 og alle de der sjove banditter, der findes derude, Mossad og PET, FE og så videre, så videre. Hvor de får deres efterretninger fra, men der findes faktisk nogle videoer fra ældre tider, hvor man faktisk ser, hvordan CIA har infiltreret medierne, og jeg skal love jer for, at det her, det var i 70'erne. Og jeg skal love jer for, at det ikke er noget, der er forsvundet fra den gang af. Det er noget, der kun er blevet endnu vildere nu. Og er i samtlige medier mere eller mindre nu, hvordan medierne er styret, især i det her. Det er også derfor, Zelensky har takket journalisterne og medierne for deres arbejde, for uden dem havde de ikke vundet det her. Og det beviser jo, hallo, hvem arbejder det for? Ergo, så må de jo arbejde for nogle. Medierne er jo dem, der skal sælge fjenden ud til folket, og hvorfor er krigen er nødvendig, og hvorfor oprustning er nødvendigt. Det skal man lige huske på. Det var, altså man så det samme billede med Irak-krigen, hvor at man, jamen, nu skal vi, hvis vi ikke fjerner Saddam, så får vi en masseødelæggelsesvåben i hovedet af Saddam. Så det var for vores sikkerhed igen, og frihed og blablabla ud af. Det er bare salgsvarer, man bruger i det. Og det er den måde, de kører rundt på det medierne. De skal hele tiden sælge billede af, hvem der er fjenden og blablabla og blablabla ud af. Og så ser folk ikke på, jamen er det faktisk sådan? Er der nogle årsager til, at det her sker? Er der nogle årsager til, at for eksempel også nogle mennesker springer sig selv i luften et eller andet sted? Terrorisme for eksempel, er der en årsag til det? Nej, det er bare en, der er muslim og bare vil springe folk i luften, fordi han synes, det er sjovt. Nå, okay. Er der en grund til, at russerne gik ind i Ukraine? Nej, det er fordi, at russerne eller Putin vil have sit store herredømme genindført. Nej, okay. Eller kunne det være noget helt andet? Nej, fordi medierne har sagt, det er sådan, og politikerne har sagt, det er sådan. Okay. Jamen, er det så sådan? Det er det store. Og det er der, folk, jamen, hvis de... Og det er der, den er lidt syg, fordi, som jeg sagde før, jamen, jeg undrer mig over, hvorfor der ikke er flere, der siger fra. Jamen, jeg ved jo nok også, hvorfor der er også måske... hvorfor der måske ikke er flere, der siger fra. Fordi de ved jo godt, de kan komme i samme kasse, som vi andre er kommet i, der har sagt fra. Jamen, så er du putinist, så er du blablabla derudad. Nej, jeg skal love jer for, jeg er ikke for nogen leder her, og jeg er heller ikke for Putin heller her overhovedet, når det kommer til stykket. Jeg er ikke for nogen leder. Så jeg er et menneske. Jeg er faktisk angående leder, så er jeg nok mest anarkist, hvad det angår, fordi jeg har ikke brug for en leder, og jeg er lige der. Så det er derfor, det er lidt nemmere for mig at se igennem mange tingene, eller se det dybere i det også, og se det fra begge sider af det her. Hvordan det foregår, og det synes jeg altså også, du skulle prøve, og der er du nødt til at se det lidt ud fra, både fra partikasserne, men også fra hvem der startede, hvem der gik ind. Man er nødt til at se på årsagen til det, for hvis man ikke ser på årsagen til, hvorfor det er sådan her, så løser man det aldrig, og så kan det kun fortsætte, og det kan udvikle sig til, det ender endnu mere galt for os alle sammen. Og så vil de skyer, der er trukket ind over, mens jeg snakker, kun blive endnu mørkere. Og det er ikke kun for nogle enkelte, det vil være for os alle sammen. Så kære medmennesker, vågn op. Det var min video herfra, og have en rigtig god dag. Hej.